er ikke nervøs? Nej. Var det derfor, at du skulle ned og tisse? Du skal med ubåd. Det kan godt være. The Yellow Submarine. Det er klar over. Er der noget? Ja, ja. Der er det noget søsyge? Ikke nu. Ikke nu. Ja. Ja. Thank you. Ja. Du er ikke haft regn, nej. Det er undervandskamera. Okay, får du? Ja. Nå ja, okay. Det vil lige have. Billedet er ham her. Kammerater. Thank you. Her. Så skal du derned, ganske meget. Nej, det skal ikke være sådan på os. Okay, jeg går ned før. Flot farve. Ja.
Der fisker de svin, spiser nogle. Åh, ja. Det er så, de mangler jern, ikke? Ja. De spiser dem, ikke? Er det rigtigt? Se, der har vi simpelthen en lille kommende erhvervsdykker med her. Ikke? Han er bare på skabtøj. Det er utroligt, at der er så mange fisk over ved dig. De ved, at du skal have fisk til aftensmad. Ja. Det er det her. Hamser. Ja. Skal jeg hamse? Du kan godt tænke dig, den store der. Ja.